Altid en dejlig sejr herude i Kildeskovhallen. Det gik op i en højhed, god gejst. Systemerne kørte, og fedt med opbakning på sådan en dødssyg hverdagsaften. Sisu played really hard. They made a couple runs at us, but I think we kept our composure and played together as a team. I mean, we had a wide variety of scoring today. And Peter, man, is rebounding the ball like crazy, and Marius had a heck of a game too. I mean, we're playing as a good team right now, and it looks really nice. Jeg må sige, at jeg er rigtig stolt af holdet i dag, fordi det var jo en kanonindsats for dem alle sammen. Altså, både steals fra Lee Roberts og en kamp af den anden verden af Marius. Det er jo helt utroligt at se, som han kæmper i dag. Det synes jeg er flot. Imponerende. 2 point. Det var endnu en gang 2 point til os. Det var ikke pænt løbende gennem kampen, men det var 2 vigtige point. Nu er vi bedre indbyrdes med Sisu. Det er en rigtig god måde at gå til julepause på. Så selvom vi ikke spiller godt, så er det rart, at vi vinder. Vi spiller ikke fantastisk, men vi vandt, og vi har vundet de sidste mange kampe. Faktisk kun tabt til bakken, så det er vel okay. Altså i forhold til tidligere, så må vi være tilfredse med det, hvor vi er lige nu. Det ser godt ud. Det er lige tidligt nok. Vi skal lige nå lidt længere, men det går da den rigtige vej. Så vi har jo hele tiden sagt, at vi gerne vil i semifinalen, så kan alt ske derfra. Det er der ikke noget nyt i, men det er rart at have tredjepladsen for os selv nu, og ligger lidt afstand til dem, der kommer efter, så dem vil vi gerne holde fast i som minimum. Vi skal bare vinde på næste onsdag på Horsens, så der er langt til slutspil, så det er det eneste, der drejer sig om nu at få en masse point. Så. Man, it couldn't be a better position for us right now, you know, except for first or second, obviously. But, you know, we got a lot of work to do to get up there. But I think that this is a good accomplishment for the city of Næstved and for the team for this point in the season to be where we're at. Jeg vil ikke sige bare det medaljedrømmen, fordi jeg tror på medaljerne. Det sagde jeg fra den dag, jeg overtog det som holdleder. Vi tager sgu medaljerne i år. Vi tager jo 3 kampe i år i alt. Så ingen tvivl. Dansk mester. Svært at sige. Vi skal holde koncentration i hvert fald alle sammen samtidig. Lige i øjeblikket svinger det lidt, og det gjorde det også i Amager-kampen, og vi finder nogle måder at vinde på stadigvæk. Men mod Horsens skal vi alle sammen på. Altså, de skal være lige så fokuserede, som de bare faktisk var i anden periode. Så tror jeg, vi kører den igen. Jeg tror bare, vi skal fylde hallen, og så skal vi bare have en helvedes masse mennesker ud, og så tror jeg, at spillerne leverer en helt anden indsats. Så ser det rigtig sjovt. Så får vi de sidste 2 point ind i uge, så ser det rigtig godt ud. We have to come out with intensity from the very start. You know, Horsens is a good team. They got Ricky and a new American. They got the big guy underneath. But I think if we come out with our same intensity and play together as a team, you know, it's going to be hard to beat us. Vi skal spille videre på det, vi har gjort i dag, og så får Salami-drengene en tur over Nørringen. Og vi skal gøre selvfølgelig det, som Jeff han siger, og han er alt i alt en meget, meget dygtig træner.